sidefriktøren. Det er shit af. Det er kraftdejs pisseirriterende. Shit af? Ej, det må jeg sgu da have haft i Iran her sidste uge. Det skulle da nogle lækre unger. Lækre? Det er kraftdejs, de hænger i gardiner, der danser det på bordene. De er slet ikke undervisningsparate. Undervisningsparate, det tror jeg også er et mærkeligt ord. Prøv at forklare mig det. Kan du prøve at forklare mig det nu her? Forklar dig det. Du burde sgu da have lært det, da du gik på pædagogseminaret. Ja, det er gået her for 3 år siden. Jeg ved selvfølgelig godt, hvad undervisningsparat er, men eleverne nu til dags, de ved måske ikke lige... Altså, en idrætslærer ved, hvad undervisningsparathed vil være. En hjemkundskabslærer. Du kunne jo prøve at have et fag, hvor de får noget fagligt input, såsom matematik. Ja, matematik for det sidste århundrede. Prøv lige at tage dig sammen, gamle mand. Prøv lige at vågne op. Hvis du ikke har fået det, så må du da gå på pension nu. Hvor er den der tjenestepension, hvis det er? Jeg har hørt, der har været konflikter på lærerværelset. Vi starter med at se spilleregler. Folk får lov at tale ud. Lad dem tale ud. Du starter med. Ja, men Anne bliver ved med at påstå, at jeg er en dårlig lærer, og slet ikke har tag på 6. A. Og kan jeg være gammel. Ja. Du har været her længe, det har du. Hvad er problemet? Han er en sur gammel mand, som ikke rigtig kan forstå spillereglerne i dag. Spillereglerne? Hvad for nogle spilleregler? Ja, altså i en almindelig klasse. Altså, man kan simpelthen ikke forstå eleverne. Nu har jeg 6. A i idræt, og i hjemmekundskab har man faktisk også. Men de er nogle søde unger. Og jeg tror også, man ikke kan forstå dem. Så altså problemet, vi har nu, det er 6. A. Ja, 6. A. 6. A. Og I har dem begge. Mm. Ja. Har du nogle, hvad er din ønske for dit ønske, eller dine ønsker for 6. A? Hvad er det, der skal ske i 6. A? Jamen 6. A kommer ned fra gardinerne og bordene og sætter sig på deres stole, som normale skoleelever har gjort de sidste 40-20 år. Det vil jo være en start. Ja. Ja. At de kan modtage undervisning simpelthen. At være undervisningsparate. Jeg kan forstå, at du har noget... Nu er det nemt at sige undervisningsparate, ikke? Men måske hvis du var lidt mindre kedelig, så det jo være, at du fanger eleverne lidt bedre. Hvad ved du om at være kedelig? Har du nogensinde set en af mine timer? Du bliver lige nødt til at tage den med ro. Det er jo heller ikke første gang, at du har klaget over de ældre elever. Ikke elever. Lærere. Nej, det er selvfølgelig ikke nok. Måske er lidt hurtigt ud, men altså stadigvæk, måske det er lidt en hård måde at bare give sig det af skylden, bare fordi man er sådan lidt gammeldags. Jamen, måske skulle du, som Bent siger, tage med op og overvære en undervisning, for at se måske, om det faktisk var 6. A, den var galt med. Jamen, hvis Bent han synes, at jeg er velkommen, så har jeg ikke noget mod at komme og observere en undervisning. Ja, jeg synes, du skulle se, hvordan de opfører sig. Så må det være aftalt nu, at du observerer. Men det er en aftale. Anne, undervisning hos Bent. Kys. Kys nu.